Sådan. Er HC væk, eller hvad? Fyr den af. Er HC væk? Nej, det står der noget. Filmproduceren tager ingen ansvar for personen. Nej. Hvorfor skal du køre forrest? Kan du flytte dig? Hallo, mand. Mongol. Ja, jeg kommer nu og indhenter dig. Var det kun video? Ja, du får lige der kamera på, eller hjelm på igen. Du, det slår mig, at du har mudder i hovedet, Anders. Jeg slår dig i hovedet. Oh yeah!